Super Turbo Championship Edition. Hej folkens og velkommen. Mig og K, vi har lige købt Guacamelee, og vi skal så til at lave et gameplay af det. Det er første gang vi nogensinde spiller det, så vi har egentlig ingen idé om hvad det går ud på. Men vi prøver egentlig bare lige at finde ud af hvad det er. Jeg tror lige jeg skruer lidt ned for musikken og lydene her. Okay, sådan. Controller vibration, ja, jeg bruger ikke controller, fint. Yes. Options, hvad så med... Kan man godt bruge tastatur til det her? Det. Remap keyboard, okay, så yes, det kan man godt. Jump, det er S, A for attack, D for special, W for grab, og L-shift for dodge, okay. Ved du hvad, det tror jeg bare, at vi finder ud af igennem. Det giver jeg sgu ikke til at læse godt. Jamen, hvad klikker man så? Start. Er det her et singleplayer game her? Ved du hvad, jeg tror faktisk det er singleplayer game, der jeg kører. Jeg tror vi skal have Gold Edition, for at vi kan spille multiplayer. Seriøst? Ja. Ej, det er ikke vel. Man. Ja, men som vi kan se, så har vi taget helt fejl af det, så det er det faktisk singleplayer. Det er det singleplayer mode. Men ja, vi lærer stadigvæk lige, hvordan man spiller spil her, så jeg tror lige, at jeg prøver at spille det her lidt, før vi lige går i gang med sådan... Her kan I se. Angreb, altså med special, det kan jeg... Hvad for en knap var det? Det var W, var det ikke? Lad os se. Tjekker det, jo. Finally awake. No time to sleep the day away. The Dia de los Muertos festival is nigh. Okay. Yes. Take some time to compose yourself. I could use your strong arms at the church once you've brushed your teeth. Jeg tror kun det er... Jeg tror ikke, der er noget multiplayer. Really? Gå lige ind og tjek det, du kan tjekke på Steam Market. Yes, tab her. Så har vi en map her. Hvordan fanden ser om du fandt det multiplayer? Det står der under de ting der. Kan vi slå nogen? Ja, det kan under vi. de ting der? Ja, det forstår jeg godt, ja. Vi skal knippe de kyllinger. Guacamelee Gold Edition is a Metroid Vanilla style action platform. Se, så har vi lige fundet nogle tønder herovre og får lidt gold. Jeg ved ikke hvad man kan bruge penge til endnu, så det er jo bare fedt. Det er godt at være rig. Yes, men vi er på vej over til kirken, hen til... Ja, må man gerne gå på det. Jeps, åbenbart. Ja, det gør ikke så meget. Her. Ja, det tror jeg, det står for kirke. Yes, skiltet. Så lad os se. Ja. Eller også så står det for by. Og det ligner jo egentlig meget en by. Yes. Så der er jo nogle flere tønder her, som vi lige kan slå og få nogle penge ud af. Den kan vi ikke slå, den her. Kan vi samle den op eller noget? Hey, Juan. Oh, the luchadores are practicing for the upcoming Dia de los Muertos tournament. I can't let you pass. Ah, shit, det. Jamen, så må vi vel bare gå tilbage. Så tror jeg vel bare, vi går videre til den her. Juan, I have a fiesta soon, and I don't want to be short on tequila, okay? Oh, sorry, Juan. I'd love to invite you, but it's luchadores only, okay? Så er man slår. Velkommen til brugen. Okay, så det er kun luchadores... Nå, vi skal op derhen. Ah, okay. Så prøver vi lige det. Yes, men ja, vi er lige i gang med at finde ud af, hvad spiller rent faktisk går ud på. Hola, Juan! You remember my son, the luchador? Ja, selvfølgelig. He caught 3 bandits trying to steal holy water from Freya. Ay. That's pretty good. Yes, men jeg tror bare, vi går videre. Vi var på vej hen mod kirken, var vi ikke? Det var en fin wrestler, man ham her. Yes. Hvor er du henne? Mig, jeg er kommet ind i byen. It's true, it was a real mamacita in the old days. Yes. Hey, Juan. You better believe it. Okay, jamen vi går bare videre. Hvad er der heroppe? Der er en fin dør. Nå, det er kirken, der er her. Yes. Hola, Juan. Thanks for coming to help. Yes, no problem. I'm trying to clear out some space in here. We're expecting people to come from all over for the festival. Even El Presidente's daughter has returned from La Universidad de Santa Lucita. Yes, enough gossip. Could you bust up those empty wine barrels over in the corner? Of course, my friend. No, hell. Yes. Boom. Yes, dude. What strength!
I knew you had it in you. Thank you. El Presidente's daughter always said she saw your potential as well. Ooh. Such a nice girl, and I'm so glad that even El Ambassador's son is out of the picture. No? Him and El Cabinet Myster's wife. What a scanner. Ah, true. Oh, hablando del rey de Roma. Look who appears. Hello, Frey. Juan. Frey asked me to stop by today. I didn't expect you to be here. Juan, you look so. Remember when we were kids? Du er færdig, der spiller det fandme trash der. Du ødelægger lige mens jeg læser op her, ikke? We used to get into so much trouble together. Vi er hen ved kirken nu. Wow, that feels like so long ago now. Du, de har refund. Really grown up. Refund. Som en trash Anyway, video. Frey, I found those chairs you were asking about. I'll bring them over later. Juan, could you come by the mansion and help me carry them? I'd really love to spend some time with you. If you want, maybe we could even go to the festival together. Ja, som I kan se, så er Juan tydeligvis en rigtig fuckboy. I should go. To see you later, Juan. Bye, Frey. Så Juan, han er jo damer på lager. Også El Presidente's datter. Hey, Juan, didn't you hear what she said? Now's your chance. Oh. This is better than watching my telenovelas. Oh no. Wow. How many times do I have to tell those kids not to play with fireworks? What was I saying? Yes, El Presidente's daughter. You really should go see her. Okay. Alright, this way, okay. Yes, I will go now. Så, yes. Vi skal så over og se... Ja, nu kan jeg ikke huske... Jeg vil ind og se under, for jeg skal spise. Hey Juan, what's up? Not much. Some chairs for the festival, sure, I'll just... Oh! I do it, Dios míos, El Presidente's mansion is on fire, do something, Juan. Okay, dude. Let's go. Nå, lad os lige se, hvad vi skal her, så vi skal sikkert ind og befri den hotte kvinde der. Som den helt Juan er. No. Oh, so someone is trying to play hero. You're far from the fields again, boy. This is no place for you. Juan, hold on now before this ugly skeleton gets to you too. Oh shit. What do we have here? I sure wouldn't mind melting those eyes off your skull. Gran Kalaha! It would be my pleasure to get rid of this intruder. Leave this one to me, Flame Face. I could use a bit of action today. Silencio! If Jaguar Xavier were here, he could be trusted to handle this. Unfortunately, he is occupied. I'll get rid of this pony Gemador myself. The living will may have chosen to forget me once, but I won't give up. But I won't give them a choice this time. Oh shit, dude. I am Carlos Calamalcala, ruler of the dead world, and you're not even Luchador. Prepare to die. Godt, så det ser ud til, at vi skal til at starte vores første kamp her mod The Ruler of the Dead World, som man siger, han er. Du er refund, det spiller køb speedrunners. Ja, nå, vi er allerede døde. Man, ja. Refund, dude, refund. Nej, dude, jeg laver fuld gameplay der. Nej, dude, fucking refund pisset. Så vi kan se, så er vi allerede død. Vi blev one-shot af ham der. Kan vi gå den her vej? Er der noget herovre? Det ser det ikke ud til. Jamen ved du hvad, så går vi bare tilbage. Det ser ud til, at det her slot er godt og vel smadret nu. Eller mansion, som det så var. Yes, men altså... jeg tror bare, vi løber hen i kirken og ser, om vi kan finde nogle af vores venner. Og hvad der her? Og det var der ikke før, den her. Kan vi slå den her vej? Bum, smack, pow. Og en af mange. Smack. Okay, jamen
vi ikke nå den? Hvordan kan vi så? Kan vi hoppe op på nogle af dem her? Nej, det kan vi ikke. Jamen, det var forkert knap. Jamen. Jeg kommer hele tiden til at klikke på op for at hoppe. Kan vi hoppe herover fra? Måske. Yes, det kunne vi godt. Jamen, aldrig lade nogen penge være, fordi man ved jo aldrig, hvornår man kan bruge dem til et eller andet. Så jeg tror bare lige, vi går efter at få alle de penge, vi kan. Ui. Så. Den maske der, den skulle 6, så den nakker vi. Lege. Greetings, one. I am just the guardian of the mask. How interesting that the mask has revealed itself to you. Halakha has thrown the universe out of order. You must have some role to play. If you put this mask on, Juan, its powerful will blink. No. Its power will bring you back to the world of the living. Are you ready? Okay. Jamen, den tager jeg der på så. Det er jo en fin maske. Yes. Oj. Juan. Det. Oj, Almijo. Juan. Let's go. Okay, jamen nu kan I se, at jeg er blevet rigtig sexet. Psst! Luchador over here! The town is under attack by evil skeletons. Okay. They've locked everybody in their church, and I fear they intend to burn it to the ground. Please save us. Okay. Before you go, if you ever want to check your current objective, hit tab. Okay, thank you. Now please go save the town. I'll keep pretending to be a better man. Det er ham der, han er ret smart, han er. Space to continue, ja, det har jeg ikke brug for. W ham, han var for slap til W. Okay, jeg tror bare lige, vi går herover, så... Bum, smækker dem. Kan man gå ned ad trapper igen? Det tror jeg ikke. Jeg tror, vi bliver nødt til at hoppe hele vejen ned. Yes, men vi tjekker lige, hvad der her er. Nogle fine figurer af andre sexy luchadors, som jeg nu bliver kaldt. Ja, jeg ved sgu ikke, hvad det betyder, men ja. Det kalder vi også bare dem. Lad os så gå lidt længere op her. Og tæske dem, yes. Oh no! Get it back, you fiend! Oh, help! You there, luchador! Save me from this ass-ballad, the skeletor. Okay, sådan. Thank you, my son. But we aren't safe yet. They locked all the town folks in the water closet. Help us, we are scared and it smells gross in here. Ay, here they come. What? Ow. Yes. Oh, what? L shift. Oh. Giver du op? Det tænkte jeg, wow. Den er stærk. Vi skal passe på, at vi ikke dør til den her, fordi vi har egentlig ikke særlig meget liv. Så kan vi lige slå den med mit W her. Øj, og der fik vi den. Det er tæt på, vi døde her. Vi fik jo lidt liv tilbage af den her. Yes. Now please free the town folks from the water closet. Okay. Nå, det så vi ikke. Yes, I can't thank you enough for what you have done here today, luchador. Still I worry for the safety of El Presidente and his family. Look for clues in Santa Lucita. I think some of the evil esqueletos were headed that way.
Godspeed, Luchador. The world is in your need of your help. The world is in need of your help. Okay, jamen så klikker vi tab. Hvilken vej skal vi så? Mansion, der har vi jo været. Kan vi noget derovre? Fordi det ligner, at der er et eller andet derhenne. Så lad os lige gå hen og tjekke det. Eller var det bare ingenting? Den siger, at der er et eller andet lige herovre. Hvor? Den er vi løbet forbi nu. Lige her? Nej, lige her. What? Der. Men hvordan skal vi få den? Ja, det ser ikke ud til, at vi kan nå den. Så jeg tror bare, vi går videre. Det kan være, at vi får en dobbelthop ability på et tidspunkt eller noget. Men ja, indtil videre, så ser det bare ud til, at vi bliver nødt til at løbe hen til Arcade Field. Så det tjekker vi lige ud. Vi gider sgu ikke lige til at snakke med dem igen. Det har vi allerede gjort. Så vi løber bare lige hurtigt videre. De har sikkert noget nyt at sige, men det er lige meget. Hvad er der heroppe? Har vi været deroppe? Det ved jeg ikke. Lad os lige gå derop og tjekke. Ja, okay, jeg har været. Yes, men så går vi bare lige ned igen. Nej, den vej kan vi ikke gå. Vi bliver nødt til at hoppe ned. Sådan der. Yes, og så over den her. Yes. Og videre den her vej. Godt. Jamen, så skal vi herned, ligner det. Smart. Ja. Yeah. Lige nu prøver vi egentlig bare lige at finde ud af, hvordan man spiller spillet. Yes, nå, det er her, vi kan gå ind. Er der så noget her? Noget nyt herinde? Vi kunne komme længere ned her. Smart. Sådan der. Men er der faktisk noget hernede, vi kan bruge? Det ligner det ikke. Så jeg tror sgu bare lige, vi løber op. Jeg tror bare, vi løber op igen. Der er jo nogle seje små actionfigurer nede, men ja. Jeg ved sgu ikke lige, hvor vi skal nu. Så vi går den her vej igen. Spark. Yes, men vi skal lige finde ud af, kan man godt komme herned? Lad os lige tjekke det. Det er så... Next, det ser det ikke ud til. Ja, men så går vi sgu bare herind igen. Der. Nå, kunne jeg godt noget heroppe. Jamen, så prøver vi sgu lige her igen. Det kunne vi ikke. Sådan. Hvad er der så her? Det ligner, at der er nogle heldige ting her. Hvad er det? What's up, man, bro? You want the stuff? Cause I got the stuff. Abilities, costumes, just walk away. Costumes, det lyder ret fedt, men abilities, det vil vi gerne lige se. Health chunk. Gain a health chunk, 3 heart chunks. Give you bonus health, okay. Gain more health from health orbs. Reduce the weight before play can respawn. Affects co-op mode only, okay. Increases the splash radius of and damage of your sublex gravel attack. Okay, men det ser ikke ud til, at vi har nok penge til nogle af de her ting. Hvad så med costumes? Lad os lige se det. Vi kan få sådan en fin en her. Price 5 silver. Vi har 0 silver. Kan vi bruge den? Det er jo meget fedt, den her. Yes. Jamen, så løber vi bare videre. Der er jo skeletter her.
Sådan. Yes, vi skal bare lige lære controlsene her hurtigt. Så tror jeg godt, at det bliver fint nok at spille det her. Vi er i gang med lige at lære controlsene her. Kaste ham derhen, og det kunne vi ikke. Jamen, så smadrer vi ham bare. Yes. Au, han rammer sgu lige der. Bum, bum, bum. Og så tager vi ham her, bum. Kaster ham videre. Til at vi kan ramme nogen. Øj, der er en af de hurtige her, dem skal vi passe på med. Sådan. Yes, og vi har mistet en smule liv. Hvem er det her? Han farlig ham der. Stop right there, Lucado. Otros of Carlos Calaja. I warn you, take one more step and it will be your demise. Så ser jeg skud til, vi skal... You want to know who I am? Fuck no. The final days of Earth are upon us. I suggest you return home and spend them with the ones you love. Jeg har ikke nogen, der elsker mig. So stop on this one, yeah? Luchardor. You saved the church, an admirable and heroic feats, but your journey ends here, okay? It pains me to so dispatch a warrior such as yourself, but you can't say I didn't warn you, okay? Så ser det skud til, at vi lige fik tæsket ham. Nå. Kommer han herned igen, og så skal vi slås mod ham, eller hvad? Nej, jeg tror bare, vi løber videre. Ja, der har jeg løjse. Det ser stadig ikke ud til, at vi har nok penge til noget her. Lad os se. Next, det har vi ikke. Jamen, vi går bare videre så. Yes, længere ned her. Nå, man gjorde det. Det var dødt. Sådan der, yes. Ja, det har jeg lige fundet ud af. Kan jeg... Nej, det kan jeg ikke. Nå, det kan godt være, jeg kunne hoppe. Gør det ondt at hoppe i dem? Ja, det skulle lige tjekkes. Nu. Ja. Ja. Yes, det har vi stadig ikke nok penge til. Et kort hop her. Hey dude, you sell shit or trust backs, it's awesome sauce. Tak du. Så ruller vi sgu lige igennem dem der. Nice. Hvad skal vi så gøre her? Hoprulle. Det ser det. Kan vi godt rulle igennem der? Hvordan skal vi så gøre det helt ud på kanten, eller hvad? Next. Hvordan gør vi det? Nå, sådan. Sådan der. Ja. Yeah. Figure it out. Yes, lad os lige se, hvad der er heroppe. Måske er det den her vej, vi skal. Vi tjekker det lige alligevel. Godt være, der bare lige er noget ekstra heroppe. Det var A, vi slår på. Det kan sådan her. Smak du. De har sgu ben dem der, som de kan kaste med. Au. Yes. Au. Det er lidt svært lige at vente de her til de her control, synes jeg, men sådan der, yes, det synes jeg, det var det. Så får vi sgu en pinata her, ja. Yeah. Jeg tror, jeg slutter første episode her, hvor vi lige har klaret første bane eller noget, og lige komme videre i spillet. Så jeg tror bare lige, at jeg slutter den før, at vi hopper herop, og så ses vi en anden gang. Yes.